Nå, husk jo nok gearkasseolien fra i går af. Nu har vi lagt noget nyt på køl. Nu prøver vi lige at finde det frem. Stadigvæk minus 25 grader. Prøv lige at se, om vi kan vride lidt ud af den gamle her. Ej, det kan lige stå og løbe lidt. Det er den fra i går. Der er ingen grund til at koge mere suppe på den. Tak for dig. Så kan det drikkes. Det går bare godt. Så prøver vi kastrol. Stadigvæk lidt tykt, men her har vi sådan en helt almindelig standard. Såkaldt standard. Den er noget fed. Det er som sådan noget lynghonning. Så vi må nok acceptere, at det nok er kastrolen, der vinder. Tafex. Ui. God weekend derude.